Ja, velkommen til dag 1. Bennys lille Lego CD. Ja, og vi er lige begyndt i dag, og vi kigger lige lidt på sagerne. Det er ikke det helt store. Som sagt, hele stuen er blevet ryddet i dag. Alle hylder er blevet lagt ned. Og det er sådan, som det ser ud nu. Meget skarp lys. Lidt længere fra. Må vi se. Ja. Det skal nok blive lidt vildt. Ja, det vildeste, det er det, jeg ved sgu ikke rigtigt, hvor jeg skal sove henne. Nå, fuck det. Ja, der ligger en masse lort derinde. Kan man ikke se, men så kan man se det nogenlunde dernede. Og det er jo hele vejen ned under, og i skabe, og fucking rend mig i røven. Men det er jo så meningen, at vi bygger en bro derudad til at begynde med. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Og så er der også ved at være land i sigte herude af. Ja, det er der. Sådan der. Og så må vi jo selv se, hvad der kommer af by og rend med røven her. Der er meget plads derudad. Ja. Skal vi lige kigge på stuen, når vi nu en gang, det ser ikke for godt ud. Ja, lidt her og der, men det bliver hurtigt ryddet op. Farvel, hej.